Hej. Mit navn er Tom Kruse. Jeg er scientolog. Før i tiden, der levede jeg et liv. En stresset hverdag og med en irrationel adfærd. Men det ændrede sig, da jeg meldte mig ind i scientolog. Jeg fik clearet alle mine negative engrammer og lever nu et liv i fuld frihed. Men hvad er så at gøre, at du skal melde dig ind i scientologi? Du lever måske selv et liv i en stress hverdag, eller føler, der er ting, du ikke selv er herre over. Vi kan hjælpe dig. Gå ind på vores hjemmeside og tag en gratis personlighedstest. Her kan vi se, hvordan vi kan hjælpe dig. Du kan helt gå ind i en af vores mange Scientology-kirker rundt om i verden og foretage en åndelig vejledning, der er såkaldt auditering, hvor vi via et e-meter kan finde de negative engrammer i dit sind og hjælpe dig på vejen mod større frihed i livet. Mit navn er Tom Kruse. Jeg er scientolog.